Daniel og Lasse, jeg er herinde på Bellerhøj sammen med jer, og I har lige haft jeres første træningspas inde på NTC. Hvordan har det været? Det var godt at komme i gang. Meget stille og roligt til at starte med, så det er fint. Hvad siger du, Lasse? Ja, det var dejligt stille og roligt. Lidt over 3 km, så det er lige til at klare. Har I glædet jer til at starte herinde på NTC? Meget. Ja. Rigtig meget. Ja. Det er noget helt nyt, så det er nok blive spændende. Ja, det er en helt ny hverdag, der starter, så det er anderledes, og det skal nok blive godt. Ja. Daniel, du er flyttet fra Horsens over, og Lasse, du kommer fra Helsinge. Er det et stort skridt? Føler I, at det er en stor beslutning, I har taget? Altså min reol, den var i hvert fald stor og tung, så, så ja, det er langt væk hjemmefra. Ja. Jeg har så mange venner herovre, og jeg har noget familie, så det skal nok gå. Og hvad med dig, Lasse? Du har ikke skulle flytte helt så langt. Eller er du flyttet hertil, skal jeg måske starte med at spørge? Ja, altså jeg skal lige have flyttet mine ting ind i lejligheden først. Så jeg venter lige på de sidste småting, som kommer på plads. Men ellers, så altså, det er ikke så langt væk hjemmefra, så det er ikke... Altså, det er jo nok værre for Daniel, end det var for mig. Nu skal I til at træne under Shannon Rollerson. Hvad forventer I af hans træning? Jeg forventer bare, at han gør sit bedste på at hjælpe mig med at blive en bedre svømmer. Så kan man ikke rigtig forlange mere. Hvad med dig? Altså jeg regner med, at det bliver sådan meget derhjemme, bare hårdere og bedre og mere intenst. Men ellers så tror jeg ikke, der bliver en stor forskel. Hvad er jeres primære discipliner, må jeg heller lige få med her også? Det må være 100 butterfly og 200 meter fri. Ja. Og hvad med dig, Lasse? 100 fri og 200 fri. Hvad har været, synes I selv, jeres hidtil bedste præstationer? Jeg blev europæisk juniormester i sommer. Ja, det 100 gjorde du. Butterfly, så det må være den bedste. Altså placeringsmæssigt, der må det være 200 fri i sommer, hvor jeg blev dansk juniormester. Men ellers så var det sidste år, hvor jeg svømmede en rigtig god 200 meter fri til dansk juniormesterskab. Hvad er jeres drømme sådan på sigt i forhold til svømmekarriere? Er det sådan nemt at svare på? Jeg vil eller? gerne til OL i 16, og så derefter så må vi se, hvad der sker. OL i 16, det er målet. Ja. Ja, der er så lidt længere ude. Der er OL i 2020, håber jeg på. Nu har vi lige set pigerne svømme VM i Barcelona. Er det noget, der ligesom skaber ekstra gejst hos jer? Kan I mærke, at det gør noget? Så flot, de har gjort det dernede. Det ved jeg ikke. Nej. Jeg koncentrerer ikke så meget om andre laver, så Nej. jeg vil bare gerne selv svømme hurtigt, og så... Jeg kan godt mærke, at jeg godt vil tilbage til det sikre og træne lidt ekstra hårdt, men... At det kan lade sig gøre, selv fra et lille land som Danmark? Ja. Jeg skal lige her afslutningsvis have med, hvad er det, I skal lave ved siden af, I nu skal træne herinde på NTC? Jamen, hvad jeg kan forstå, så tror jeg begge to, vi skal gå i klasse sammen på Niels Brock. Så... På Niels Brock? Ja. Jamen, det bliver jo spændende. Så kommer I til at få en del timer sammen. Ja. Held og lykke med både NTC-træningen og med studierne og flytningen og det hele. Jo, tak.